Velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. I dag der skal vi lave Tinder i virkeligheden. Og før I skriver den Sideman-kopi, så ja! I kan se deres afsnit ned i kommentaren. Pigerne de bliver afsprittet, de kommer med mundbind, og der kommer kun en af gangen. Det her, det er Jonas! Hej, jeg hedder Jonas. Jeg er 24 år, og den næste grund til at jeg med i dag, det er for at ikke blive fyret for gig. Tak, chef. Er du klar til skolen om damer? Ja, chef. Sebastian! Jeg hedder Sebastian. Jeg er 27 år. Jeg er fra Odense, og jeg er ikke så heldig med damer. Det er Sal. Jeg hedder Sal. Jeg er 25 år, og jeg er stadig jomfru. Og det her, det er Johan. Jeg hedder Johan. Mit navn er Alexander, jeg er 23 år gammel, og jeg scorer kun YouTuber. Let's go! Jeg hedder Laura, 19 år. Laura, 19 år? Jeg hedder Alexander, jeg er 23, og jeg vil gerne synge sang for dig i dag. Ja. Den er direkte til dig. Hvad er din yndlingssang? Det ved jeg ikke. Okay. Sing Baby med Justin Bieber. Er sådan en type altså ikke. Det virker ikke i dag. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Swag, swag on you. Stop. I'd like to be everything you want. Du kan godt få et ja, fordi du var så modig. Få et ja? Ja. Yeah. Hej, jeg hedder Sebastian, og jeg har en alpaka. Det var ikke så spændende, så det. Så har vi til salg. Yes, jeg skal lige forbi ham her. Er du bange for den? Næh, den kan sparke, så lidt. Hej, jeg hedder Sal. Jeg er 25. Jeg har faktisk et vigtigt opkald, og jeg har glemt telefonen. Kan jeg låne dit? Den ligger derovre. Må jeg lige hente den? Ja, du må også gerne selv hente den. Nej. Jeg hedder Jonas, jeg er 24 år, og jeg vil bare gerne have en ny kollega herude på arbejdet, skal jeg være ærlig. Hvad for et arbejde? Jamen det er lige her, du står på det, ja. Altså jeg lægger noget imod. Ja, så altså, hvilken vej bliver det? Så arbejdet vil jeg gerne have, men du får et nej. Hvis der ikke var corona, så havde vi kysset nu. Jeg hedder Natasha, og jeg er 18 år gammel. Hej, jamen jeg hedder Jonas, jeg er 24 år, og hvad siger du til at komme herud og arbejde lidt sammen med mig? I nattetimeren. Det kunne da godt være. Det kan godt være. Swipe. Ja, tak. Jeg hedder Alexander. Jeg er 23 år gammel. Og det er bare fordi min mor, hun tror jeg er til mænd. Så jeg vil være med til at bevise, jeg ikke er. Og det ved jeg sgu ikke lige helt. Jeg tror, du er lige den gamle ende måske for mig. Så hvad spørger jeg på dig? Nej! Hej, jeg hedder Sebastian. Kys mig, hvis jeg tager fejl, men du swiper ja. Du er lidt hårdt på, det må jeg sige. Men du får sgu det ja. Jeg er så indgående! Hej, jeg hedder Sal. Jeg er 25, og jeg kan 15 cifre i pi. 15 cifre i pi? Ja. Okay, så kom. Okay, er du klar? Ja. Er selvfølgelig 3, komma, og så 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 9, 8, 9, 7, 9, 3. Er det rigtigt? Ja, de to sidste var forkerte, men ellers så er det ikke. 7, 9, 3. Det er ikke rigtigt. Du får desværre et nej. Seriøst, jeg har øvet mig hele natten. Find den lige frem igen, og nu siger det langsomt. Vent lidt, hvad jeg trykker lige her. Er I inde på Wikipedia? Ja. Okay. 1, 4, 6, okay. 8, 1, 2, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 9. Ja. Ja. Det er fandme godt gået. Det er fordi den runder op, får jeg et ja nu. Ja, nu får du et ja. Tak. Jeg hedder Nicole, og jeg er 19 år. Hej, jeg hedder Sal. Jeg er 25. Og selvom jeg er udlænding, så lover jeg dig for, at jeg ikke giver dig et andet blåt øje. Wow. Jamen, jeg liker. Tak. Hej, jeg hedder Sebastian. Har du hørt om, at kærlighed gør blind? Ja, hej. Jeg hedder Jonas, jeg er 24 år. Var du det? Ja, jeg er lidt akavet engang med den. Ja, jeg må lade være med at like det der. Velkommen, bro. Jeg hedder Alexander, jeg er 23 år gammel, og hvis du giver mig et super like, så giver jeg et andet blåt øje. Jamen, super like. Ja! Yeah! Yeah!
Jeg hedder Karoline, jeg er 20 år gammel. Jeg kommer fra Aarhus. Jeg hedder Jonas, jeg er 24 år. Og jeg tænkte på, at jeg har en rigtig flot plakat derhjemme. Vil du ikke med mig se den? En flot hvad? Plakat. Kan du ikke sende billeder af den? Jeg prøver igen. Jeg har en rigtig flot plakat hængende over min ting. Skal du ikke med mig se den? Det er toppen af Google, det der. Ja, jeg også. Okay. Hej, jeg hedder Sal. Jeg er 25, og du får lov til at se min bankkonto, inden du swiper højre eller venstre. Hvad? Så, hvad siger du? Jeg er sussy. Hej, jeg hedder Alexander. Jeg er 23 år gammel. Har du nogensinde haft sex med en 2 meter høj fyr? Det tror jeg var 2 meter høj. Det har jeg. Det har jeg også. Så har jeg noget tilfældes at snakke om. Yes! Jeg hedder Sebastian, og du ligner typen, der går meget op i renhed. Så du sætter dig bare. Okay. Nej, det sagde du ikke. Jeg hedder Christina, jeg er 19. Hej, jeg hedder Sal, jeg er 25. Og årsagen til, at du skal vælge at swipe til højre ved mig, det er fordi, at Alexander han går mere op i sig selv end sin kærester. Den bæreste med kasketten, han går op i dyr, mere end han går op i sin kærester. Og ham ved jeg ikke rigtig, hvem er. Okay, det er ikke nogen, der gør. Til venstre. Du går alt for meget op i de andre, i stedet for at snakke dig selv op. Oh! Jeg er Alexander, jeg er 23, og hvis din røv var en doom, vil jeg fylde med kompress. Okay, nu må jeg se. Jeg vidste ikke, de kunne lide sådan noget offensivt noget, mand. Jamen, hej, jeg hedder Jonas. Jeg er 24 år, og hvad siger du til at gå i selvudsel... Jeg skal lige have undertekster på her. Hvad siger du til at gå i... Og hvad siger du til at isolere dig selv med mig i 2 uger? Så lang tid kan jeg slet ikke håndtere sammen med en person, sådan som jeg. Nej. Hej, jeg hedder Sebastian. Og er din far terrorist, for du ligner godt nok en sexbombe. Højre. Jamen, jeg hedder Sif, og jeg er 19 år gammel. Hej, mit navn er Sebastian. Jeg er 27 år gammel. Og du ligner en, der har datet rigtig mange røvhuller. Hvis du er lige så træt af det som mig, så swipe ja. Den burde ikke være særlig svær. Ja. Jeg hedder Sal, jeg er 25. Og selvom du er blondine, så vil jeg stadigvæk give dig chancen. Hvad er 2... Jeg er ikke færdig. Hvad er 2 plus 2 gange 2? Ej, jeg er dårlig til matematik. Du må spille mig sådan noget. 6. Det er rigtigt. Jamen, du er godkendt fra min side, så er det din tur. Ja. Ja, tak. Hej, mit navn er Alexander. Jeg er 23 år gammel. Har du klamydia? Nej. Vil du gerne have det? Nej. What the fuck? Jeg hedder Jonas. Jeg er 24 år gammel. Og du ser godt ud. Tak. Ja. Jeg hedder Tina, og jeg er 18 år gammel. Jeg hedder Alexander, jeg er 23, og hvis du tænder på mig, så må du gerne swipe til højre. Nej, okay. Var det lige god, har du hørt den før? Ja, så du kommer lige den vej. Nej! Jeg har hørt, at sidder det proteinrigt. Kunne du tænke dig at give mig en protein-check? Jeg tror, du har hørt det før, men hvis man ikke har udseendet, så har man personligheden. Så du må have en virkelig god personlighed. Okay, smut med dig. Skal Jonas tage den? Skal Jonas tage den? Hej, jeg hedder Jonas. Jeg er 24 år. Jeg kan ikke sidde på stemme. Så kan jeg ikke. Ved du hvad? Du er sød. Gå derovre. Jeg hedder Michelle, og jeg er 19 år. Hej, jeg hedder Sal, jeg er 25, og jeg synes, at Justin Bieber er bedre end Shawn Mendes. Nej, det er rigtigt jo. Hun har ikke smag i musik. Jeg er Jonas, jeg er 24 år, og jeg synes, Shawn Mendes er bedre end Justin Bieber. Ja. Jeg vil seriøst gøre alt for dig, endda så hun pruttede din røv. Det er måske lige grænsen. Det var lidt. Det var lidt tidmødigt. Jeg hedder Sebastian. I can be your hero, baby. Ja. Nice. Jeg har altid ønsket mig Superman. Hej, jeg hedder David, og jeg er 21 år gammel, og jeg spiller Minecraft. Hej, jeg hedder Sal, jeg er 25, og Julex, jeg ved, at du har en kæreste, men jeg har noget, som hun ikke har. Nå, nej, det har hun også.
Nej, det er ja. Hej, mit navn er Alexander. Jeg sender 50 kroner på MobilePay, hvis du så gerne finger op i numsen på mig. Kan vi sige 100? Ja, du må godt. Hej, jeg hedder Sebastian. Jeg er 27 år gammel. Og da jeg så dine øjne, så tænkte jeg, skal vi knalde? ja, det vil jeg gerne. Var det ja? Ja, ja. Jeg skal have alle med hjem. Jeg er Jonas, jeg er 24 år. Og jeg står for at pakke alle dine pakker. Og hvis du ikke stopper den vej, den der vej, så gider jeg ikke pakke flere. Nå, er det rigtigt? Nej, så må du høre, at gå derovre. Læg med! Hej, Rammem. Hej, Rammem. Hej, jeg hedder Rammem. Ja, jeg hedder ja. Hej, jeg hedder Ronny. Jeg er 24 år. Jeg bliver 25. Var det det? Ronny, er du Bluetooth, for jeg vil gerne parre mig med dig. Skrid! Du er ikke nogen grubby! Vil du parre dig med mig? Ej, du kom sådan... Ikke for langt over. Lidt længere. Ej, en lille smule længere. Lige på den anden side af pinden der. Sådan der. Jeg hedder Tal, jeg er 25, og jeg har set, at du har været med i Løvens Hule, så jeg vil gerne have, at du bliver min sugar daddy. Super like! Ja, okay. Ja tak! Hej, jeg hedder Sebastian, jeg er 27 år gammel, og du er min nye, my precious. Oh. Oh, jeg er ikke så meget til Lord of the Rings. Hej, jeg er Jonas, jeg er 24 år. Hej chef. Hvad må jeg godt få lønforholdelse? Lønforholdelse? Det gider jeg ikke høre, mand! Jeg hedder Michelle, og jeg er 19 år gammel. Hej, jeg hedder Sebastian, og jeg er den romantiske type. Så er du på date med mig, så er du selvfølgelig med vingummi. Vingummi. Hvad går det, du sagde? Var det et ja? Okay. Var det et ja? Hvad går det, du har haft? Nå, nej. Var det forkert? Nej! Hej, jeg hedder Sal. Jeg er 25, og hvis du swiper til højre, så vil jeg følge dig på Instagram. Nå, nu må jeg ikke have dit. Hej, jeg er Jonas. Jeg er 24 år. Jeg arbejder her på Geekt, og hvis jeg vil se at blive min nye kollega. Nej. Det ser ikke godt ud, hva' dreng. Mit navn er Alexander. Hvis jeg kan rive det her papir i mange stykker og sammensætte det igen, siger du så jeg? Det er må jeg ikke engang gøre det. Nej. Du er ikke interessant. Wow! Iskold. Kan du ikke lide vin? Nej, jeg drikker ikke. Jeg tænkte, det er derfor. Altså, han ser jo sød ud. Og han har godt hår. Du skal med mig hjem. Det var simpelthen alt for den her video. Husk at tjekke Sebastian ud på hans YouTube-kanal. Der er linket i beskrivelsen, selvfølgelig også til Sal. Og Jonas, skal I bare glemme alt om. Fuldstændig. Han er så ligegyldig. Altså. Men det har været mega fedt, hvis I godt kunne tænke jer at se flere ting. Vi bare 20 stjæler fra udlandet. Så se lige til. Jeg håber, at man kunne lide det. Jo, det var det. Kunne I lide det, så skriv det lige ned i kommentarerne. Det kunne være mega optur. Og så ses vi bare i næste video. Vi er snart på 400k, mand. Subscribe.